præsenteres af Otset. God dag og velkommen til webafdelingen her på Heavy Betting, hvor det jo er weekenden, så står og banker på dørene. Derfor har vi som sædvanen byder fået vores faste ekspert Nikolaj Baldorf med os her i studiet. Det første, vi skal tale med Nikolaj om, det er kampen Leicester mod Crystal Palace, hvor vi er ude på et overspil, nemlig over 2,5 mål. Et mål i et opgør? Ja, bestemt. Altså, man kan sige mange ting om Leicester, men det er i hvert fald ikke kedelige kampe, de får spillet for tiden. Er det sat med ikke noget? Vi var ude på dem i sidste weekend, hvor de desværre ikke fik vundet over Southampton. Ja. Men de viste igen over for mig, at de spiller frisk til den rent offensivt. De burde komme foran i den kamp. Ja. James Vardy brændte en rigtig stor chance i starten. De viser så også over for mig, at det forsvar, de har, det kan man ikke helt stole på. Så derfor, i stedet for i sådan en kamp som den her, så gå på noget Leicester-sejr eller noget den duer, så går man bare på det, der kommer mange mål. Jeg synes, de kan ikke forsvare døde bolde, det giver rigtig mange lille chancer væk, og det kommer de altså til nok at bøde mod Crystal Palace, som man må sige, som sammen med Leicester har været en helt stor positiv overraskelse i 2015. Så Leicester, relativt skidt forsvar, til gengæld er de godt nok skarpe offensivt? Ja, det er de i hvert fald. Altså, ham der, James Vardy der, hvor fanden han ikke kom fra, det ved jeg ikke, men altså, topscore i Premier League. Helt vildt. Fantastisk spiller, energisk. Og ja, fordi han, altså, det er jo ikke sådan, han blev ramt på knæet, og sådan gået i mål. Altså, nej, han har spillet afsindig godt. Det er jo det. Og det er jo bare rart at se, at der er nogle spillere, der kan gøre det på den måde. Ikke? Man kan ikke, for lige komme ind på Crystal Palace lige hurtigt, må man også sige, at det er et hold, som under Alan Pardew bare har vokset og vokset og vokset og vokset. Og man kan bare ikke se andet, end hvilken vej det går. Har det gjort det fantastisk? Det må man sige, at det har været en fornøjelse, altså for ham i hvert fald, og jeg synes også, det har ligget for, at man har tjent en god gryn på dem. Og her forventer jeg så også, at de har nogle rigtig gode situationer, hvor det er, at de kan komme til at score nogle mål. De har nogle gode omstillingsspillere, Wilfried Zaha, når der er, han er i hopper, så er han rigtig dygtig. De er rigtig skarpe dødbolde, Kabaye der, han er virkelig god til at slå de der save. Det bliver vigtigt i sådan en kamp, som de skal spille her i morgen. Og ingen tvivl om, at hvis de kan få de der 300-400-500 chancer, og de bare udnytter en af dem, så er vi virkelig godt på vej hen imod overspillet her. Så derfor så skal du altså spille på, at der kommer mere end 2,5 mål i opgøret Leicester mod Crystal Palace. Det er lørdag kl. 16, og det er bare om at få stukket ud. Det er om at stukket ud, fordi jeg tror, at markedet kun går en vej nu. Det er nedad. Det er nedad. Og lige nu der har vi fundet den til os 1,75 hos Sportingbet. Og hvornår skal vi... Hvor langt er den spilbar til? 1,67. Ned til 1,67. Ja. Godt så. Alt over 1,67, der er værdi i det her spil. Held og lykke med dig derude. Og god weekend. Programmet præsenteres af Otset.